Jamen allerførst, tillykke med det. Tak. Jeg vil gerne høre, hvordan har I forberedt jer på modstanderne fra Hunderup? Jamen, vi havde læst en masse på Ekstrabladets hjemmeside, og set, at ham den store andel, han var farlig, og ham den lille, ude på venstre kant. Christian Haller? Ja. Ja, okay. Han skulle være rigtig dygtig, men jeg synes ikke rigtig, de kom til noget i det. Nej, okay. Kender I noget fra nogle indbyrdes turneringskampe, eller? Nej. Nej, overhovedet ikke. Vi har spillet en turnering mod ham den lille Haller. Ja, okay. Ja. Det var det eneste kendskab. Ja. Ja, okay, det var ikke så meget, men jeg synes, jeg er godt på dem alligevel. Hvordan oplevede du sådan kampens forløb? Jamen, det var en hård kamp, og jeg synes, vi kæmper rigtig, rigtig godt. Og vi kommer frem til de chancer, vi skal, og holder dem fint fra det. Men de får alligevel 2-3 chancer, hvor de nok burde have scoret. Ja. Hvad synes du om jeres egne angribers præstation? Var de ikke lidt uskarpe, eller hvordan? Skulle den ikke have været lukket lidt før? Kunne man ikke have lukket kampen? Første halvleg skulle vi have lukket kampen, synes jeg. Ja, det synes jeg egentlig også, men sådan går det nogle gange, men ja. I hvert fald en meget tæt kamp. Ja. Nu skal I så i finalen her på onsdag, den 9. april, onsdag næste uge. Ja. Har du en ønskemodstander? Eller det betyder ingenting? Jeg har ikke set på de andre. Nej, okay. Det betyder ikke noget. Det betyder ingenting. Okay. I er ikke så nervøs for nogen af I to hold? Nej. Nej, okay. I spiller bare jeres eget spil? Vi spiller hele vores eget spil. Ja, okay. Masse fysik. Okay. Tror du, der er nogen af I to hold, der kan stoppe jer? Nej. Der er ingen, der kan stoppe os. Nej, okay. Jamen, tillykke med det i hvert fald. Tak. Og held og lykke i finalen. Tak.